Hej, mit navn er Morten. Jeg kommer fra P. Christensen. Jeg er i dag til snigpremiere på den længe ventede Peugeot 408. Peugeot 408 er en dynamisk og stilsikker fastback. Bilen har snart premiere, men ønsker du allerede nu yderligere information om bilen, så kig ind i vores fysiske butikker eller på pchristensen.dk.